Jeg er blevet spurgt om, hvilken genstand her i huset, der har gjort det største indtryk på mig. Og der må jeg sige, det er ikke et af vores prægtige middelalderhåndskrifter, men det er denne her lille notesbog, indbundet i sort lærred, er det vist, som har gjort det største indtryk på mig af alt, hvad jeg har set herinde. Og det er der en særlig baggrund for. Det, jeg står med, er Jørgen Brønlunds dagbog. Jørgen Brønlund var grønlænder og deltog i en ekspedition til Grønland imellem 1907 og 8. Den var ledet af Mylius Erichsen og var en meget stor og omfattende ekspedition. Man var i alt 28 mennesker, skibsbesætning fra en valfangerskib, der blev omdøbt til Danmark. Derefter fik ekspeditionen sit navn, Danmarks Ekspedition. Og tanken var, at man ville gennemføre ekspeditionen i vinterhalvåret, for der var der slædefører. Man udsendte fire hold. Mylius Erichsen, Høgh Hagen, som var med, han var egentlig officer, var korttegner, og Jørgen Brønlund. Det var det ene hold, og de drog nordpå for at finde Perikanalen om muligt. Formålet var dels at kortlægge Nordøstgrønland, man kendte ikke forløb af kyst og så videre, men også at enten at bekræfte eller afkræfte Peris forestilling om, at der skulle være et sund, der simpelthen adskilte det nordøstlige Grønland fra det egentlige Grønland. Det var Mylius Erichsens store ambition at finde ud af det. Det medførte så, at ekspeditionen trak længere ud, end det egentlig havde været hensigten, så man kom til at oversomre, som det hed. Og så kunne man ikke køre med hundeslæden. Isen forsvandt, og jagten var ikke det, man havde forventet. Og det viste sig at være katastrofalt. Når vi ser nærmere på Brønlunds dagbog, så er det meget slående, at det er skrevet så utrolig sirligt. I begyndelsen af bogen står der et digt, som, eller en sang, kalder han det. Det hedder Sang til hjemkomsten ombord. Og det refererer jo selvfølgelig til det gamle valfangerskib Danmark, som man havde købt, og sig, som havde bragt dem derop, og som udgjorde udgangsbasen for ekspeditionen. Og jeg kunne have lyst til at læse et par linjer af det. Dejlige skib med den jernklædte bringe, favnet af is og fortøjet til fjeld. Hjemme de kaldte dig ællet og ringe. Ja, den er gammel, stundom læk. En de tømmer fra spryd og til hæk. Har på den langfart dog frelst os i havn. Du er vores tilflugt fra rejse og savn. Men det kom skibet så ikke til i det lange løb. Her skriver han. Omkom 79-fjorden efter forsøg hjemrejse over indlandsisen i november måned. Jeg kommer hertil i aftagende måneskin og kunne ikke videre af forfrosninger i fødderne og af mørket. Andres lig findes midt i fjorden foran Bræ, omtrent 2,5 mil. Hagens døde 15. november, og Mylius omtrent 10 dage efter. Jørgen Brønlund. Jeg så første gang de ord i 1969, da vi udstillede bogen hernede i vores gamle udstillingslokaler. Og jeg må sige, at det slog mig. Det, der slog mig først, det er, at han omtalte sig selv i datid, omkom 79 fjorden, men jeg kommer hertil i aftagende måneskin, så han er lige imellem noget nutidigt og kan allerede se sig selv som død. Og det var sådan set hans sidste ord, og også de sidste ord på ekspeditionen. Hagens kort, som man også fandt på Brønlund, man fandt hans lig med liggende med dagbogen pakket omhyggeligt ind. Hagens kort ligeledes pakket omhyggeligt ind, og på brystet havde han sin latte riffel. Og Brønlund blev begravet på Grønland, men Hagens kort og dagbogen kom her til det kongelige bibliotek, som, ja, det vi jo sådan med et lidt, måske lidt højtideligt ord kalder kulturarven. Men det her, det er om noget kulturarv.